Hej. Dette oplæg kommer til at handle om spejlneuroner og en neurologisk argumentation for sprogmiljøer og for modeling. I Danmark der er neuropsykologi og neuropædagogik i stærk fremmarch, når vi skal argumentere for specielt pædagogiske indsatser. Det føles lidt som om, at naturvidenskabelige tilgange er mere overbevisende end sprogteorier og udviklingspsykologi og sociologiske teorier. Så nu vil jeg forsøge mig med et oplæg om, hvordan neuroperspektivet kan komme i anvendelse inden for ASK. Ganske kort om mig. Jeg hedder Ida, og jeg er lektor i specialpædagogik og neuropædagogik på Københavns Professionshøjskole. Jeg har været specialskolelærer i 22 år, og jeg er master i specialpædagogik. Og så har jeg udviklet den danske akkrediterede ASK-uddannelse i 2017. Så er jeg formand for Isaac Danmark lige i øjeblikket. Så hvis vi lige skal lave et fælles afsæt, så er den viden, som er etableret lige nu omkring ASK og om modeling og sprogmiljøer. Vi ved nu, at fordi alle de nye ASK-teorier peger på, at ASK skal læres ligesom alle andre sprog. Ved at man møder sproget, ved at man anvender sproget og alle de kontekster, hvor sproget skal bruges. Vi tænker for eksempel lidt ala, hvis man nu skal lære, som også skal lære fransk, så vil det give vældig godt mening, at man for eksempel befandt sig i Frankrig, hvor alle mennesker taler fransk, og at der, hvor man så møder sproget, om det nu er på caféen, eller på besøg i familien, eller ved stranden, eller en tur op i bjergene, der, hvor man snakker med mennesker i de relevante kontekster, det er der, hvor man lærer de rigtige ord. Jeg vil gætte på, at de fleste af jer kan enten café-spansk, eller café-fransk, eller café et eller andet sprog, for det første, man lærer på de forskellige sprog, det er jo der. Det er jo det ord, som først og fremmest skal bruges til for eksempel at sige tak, eller jeg vil gerne bestille en øl, eller jeg vil gerne betale. Nå, tilbage til sagen. En af de andre grundbegreber, vi har, det er jo modeling, som vi jo også endnu har en fælles forståelse af, at måden, man lærer på, det er, at der er en anden, den kompetente samtalepartner, kommunikationspartner, som viser med sin kommunikationspraksis den anden, den lærende, hvordan man gør, hvordan man anvender sproget. Så vi snakker om sprogmiljøet, at jeg tænker stadigvæk, vi er meget enige om det, at sproget, ASK-sproget, skal være ekstra synligt, så man så på alle mulige tidspunkter og måder som kommunikationspartner vil være i stand til at inddrage ASK-sproget, således at den lærende også vil være i stand til at møde sproget. Og når vi snakker om alle tider og steder, så kan jeg egentlig meget godt lide professor Thunbergs begreb, man skal bades i sprog. Man skal bades i ASK. Så vi ved også, at konteksten er afgørende for en meningsfuldhed i anvendelsen af sprog, således at når man befinder sig nede ved søen, nede ved mosen, hvor frøen opholder sig, så er det der, at man taler om frøen, og ikke når man sidder op i klassen før eller udenfor overhovedet at have mødt en frø før, taler om en frø, fordi så ved man faktisk ikke, hvad det er, man taler om. Så når man er i den rigtige kontekst, den relevante kontekst, så er det der, at sproget sætter sig fast. Og der i alle de rigtige kontekster skal sproget altså være let tilgængeligt. Nå, det håber jeg, vi er enige om. Men kan vi så også argumentere for dette på anden vis? Og der er det, at jeg blev optaget af spejlneuroner. Og lad os lige tage spejlneuronerne fra en ende af. I 98 i Italien, der forsker Risolati og Arbib i nogle abeforsøg, og det går op for dem, at
at der er nogle neuroner inde i hjernen, som aktiveres, selv om aben ikke bevæger sig, så aktiveres der nogle neuroner i det, vi kalder motorisk cortex, eller den motoriske del af hjernen. Og det bliver de optaget af at prøve at finde ud af, hvad der er på spil. De spejlneuroner, de neuroner, de aktiveres også, selvom aben sidder stille og ikke bevæger sig, men når den ser en anden bevæge sig. Så de foreslår, at de spejlneuroner, at det er en måde, som sådan, i den anden ende af deres forskning, at det har haft en formidlende eller en kommunikerende relation artsfæller imellem, således at man før sproget vil være i stand til at stadigvæk at vise med sin krop, med sin motorik, med sit ansigtsudtryk, og forklare eller fortælle, hvad der er på spil. I kan forestille jer urtidsjægeren, der sammen med sin flok af andre jægere er på vej ud og finde en mammut, for eksempel. Og i det øjeblik, han får øje på den, så stivner han. Han bliver vagtsom. Han trækker skuldrene sammen. Og det læser hans medjægere jo på hans krop. Og de er lynhurtigt klar over, hvad han fortæller med sin krop. Jeg har fået øje på noget. Vi skal være på vagt. Det er muligvis farligt. Så vi tænker, at den første dialog nok ikke har været, som vi forstår det, en sproglig dialog, men at spejlneuronerne her har været årsagen til, at man kunne udvikle en fælles forståelse af, hvad der foregår. Det er det, som vi i hvert fald i Danmark kalder total kommunikation, altså at alle former for udtryk bliver anvendt i kommunikativ aktivitet. Nå, men lad os lige kigge på de her spejlneuroner. Så spejlneuronernes rolle er at reagere på, at de ser en primært motorisk aktivitet, men efterhånden også, nu har vi fundet frem til, at det ikke kun det motoriske, vi spejler, også sprog er der aktivitet i sprogcentrene i hjernen, når vi hører sprog. Så vi er altså i stand til at auditivt afkode noget, som vi kan mærke, hvordan skal outputtes. Så både i sprog og motorisk område, der er der aktivitet, når vi hører en anden tale. Og der er sådan set ikke en stor forskel på, om vi ser den anden bruge symbolsprog, tegnsprog eller høre. Det er det samme, der er i gang, fordi at sprog i al almindelighed også ligger i samme område, og symbolsprog ligger i samme område som talsprog. Så er der høreområdet, som jeg lige nævnte, og så produktionen af sprog, altså det, at hvordan man anvender munden og mundmotorikken og stemmen og strubehovedet i forhold til at tale, altså udføre sprog. Og i det her tilfælde tænker vi også, at når man motorisk skal pege, for eksempel i en kommunikationsbog, ramme det rigtige symbol, bladre, og på devices trykke på felter, så er det lige så meget spejlneuronerne, der er på spil i det igen, det motoriske område, sprogligt område i forhold til det er et sprogligt udtryk, jeg laver. Nå, lad os bare lige kigge lidt på hjernen. Det er jo et afsæt med en forståelse fra hjernen. Jeg har taget en hjerne med her, hvor vi har nakkelappen, der er rød. Det er der, hvor synscentret primært sidder, så der kommer altså signaler ind der. Der er iselappen, som i øvrigt har ret mange andre sensoriske områder, f.eks. hud og motorik. Så er der pandelappen, som er den, der er den udførende, vi kalder eksekutive funktioner. Der er også andre områder, som f.eks. social adfærd, og sådan noget, som er primært placeret der. Og så er der en fure mellem pandelappen og iselappen, altså mellem det lyserøde og det basefarvede. Og der på den ene og den anden side af dem, der ligger det, vi kalder motorisk område. På iselappesiden, der ligger det, der hedder præmotorisk område, altså der, hvor man forbereder en motorisk aktivitet. Og i pandelappen på den side, der ligger udfører motorisk område, altså der, hvor man gør det, som man har forberedt i præmotorisk område.
Så er der tændingelappen, hvor de sproglige områder primært ligger. Så hvis jeg ser en aktivitet, øh, synskortex aktiveres, så er der, en kobling mellem det, jeg ser, og det, som jeg sanser i iselappen. Så i iselappen, der er der opfattelse af bevægelse, og den opfattelse af bevægelse, den lægger sig i præmotorisk cortex. Det er der, hvor spejlneuronerne blandt andet befinder sig. Så det, der ses, det bliver en forberedelse til at gøre en motorisk aktivitet. Så man behøver slet ikke at gøre det arbejde selv, der hedder, jeg tror, jeg rækker ud efter koppen. Man kan nøjes på at se på den anden, der rækker ud efter kroppen, og så har man allerede forberedt bevægelsen. Så kan der være en forståelse af aktiviteten i frontallapperne. Hvorfor gør hun det? Og det er fordi det meningsfulde ofte kan være på spil. Jeg rækker kun ud efter noget, som jeg egentlig synes er relevant. Altså, hvis hun står med noget, der er fuldstændig ukendt i hånden, så er det ikke sikkert, at det er relevant for mig at spejle det. Men hvis hun nu står med en sodavand i hånden, som jeg godt kan lide og ved er dejligt, så kunne det være nemt for mig at spejle det, fordi jeg synes, det er meningsfuldt. Det er ikke altid, at frontallapperne er involveret. Faktisk går det fint at spejle uden. Nå, når jeg nu er kommet så vidt, så er jeg faktisk i stand til nu med motorisk cortex at udføre det, som jeg har set den anden udføre. Og det her, det kan være stærke sager. Jeg har stået med to unge mænd, unge herrer, på en 10-11 år i min klasse, hvor den ene var fint motorisk udførende. Han havde hænder og arme, der virkede udmærket, og han elskede at lege med kastanjer. Så nede på hans bord havde jeg lagt kastanjer og kastanjeskaller, og så havde jeg den anden unge mand, som ikke havde motorik til det. Han havde CP og havde hænderne krøllet sådan helt op om hagen, og altså ikke nede på bordet, men jeg tænkte, han synes måske, det var hyggeligt at se på det første barn lege med kastanjer. Så jeg stillede dem over for hinanden med bordet fyldt med kastanjer og kastanjeskaller. Da jeg så forlader dem og kigger tilbage til dem 10 minutter efter, så har den unge mand med hænderne op under hagen, han har så fået hænderne helt ned på bordet, og han har en kastanje i hånden. Og det burde teknisk set ikke være muligt, med mindre at vi er der, at spejlneuronerne er så stærke, at han ikke kan lade være med at kopiere den anden, som var i stand til at selv at tage kastanjerne og rode rundt med dem. Vi har ikke andre gode forklaringer. Godt så. Nu prøver jeg lige igen. Hvordan var det nu, det var? Altså synet opfatter bevægelsen. Signalerne sendes til synsområdet, men også til præmotorisk område. Så spejlneuronerne aktiverer planlægning af en handling, og så kan handlingen udføres. Vi er nødt til at tænke, at det er det, der er på spil, ellers kan det ikke lade sig gøre at lave synkronspring. Man er jo nødt til at kunne mærke i sin krop, hvad det er, den anden gør. Ellers er man faktisk ikke i stand til at synkronisere så godt, som de gør. De ser på hinanden, mens de springer, men de ser også på en masse videoer af hinanden. Det er ikke så nemt at forklare, om du skal lige trække den muskel i venstre store tå. Det er nemmere at sige, prøv at se, hvordan jeg holder foden. Så kan det lade sig gøre. Så i praksis svarer det her også til det, vi kalder visualisering. Altså præmotorisk område, der hvor spejlneuronerne sidder, det er det område, hvor man, som man varmer op, når man skal lave for eksempel en svær motorisk serie. Nu har jeg en svømmer fremme her, der skal svømme 50 meter butterfly, og det tager en 10-15 sekunder. Og hun står nu og forbereder sin ganske, ganske korte indsats ved at tænke hele turen igennem. Afsted, vende i den anden ende, tilbage igen, slå hænderne i væggen. Og det, at hun gør det, det forbereder hendes muskler på aktiviteten.
Visualisering er faktisk så stærk, så man kan overvinde sine egne forestillinger om, hvad man kan, hvis man forsøger at, vil sige det sådan, bilde sig selv lidt, at man kan det her. Og det er også det, der gør, at man kan lære svære ting, for eksempel at stå på skateboard, selvom man som udgangspunkt ikke rigtig har styr på, hvordan man gør, ved at se en anden gøre det. Man kan mærke simpelthen i sin krop og sine muskler, hvordan man skal gøre det ved at se på den anden. Hvad er det, vi spejler? Spejler vi kun motorisk? Så vidt vi ved nu, så spejler vi grov og finmotorik, ja, ansigtsmotorik, og måske, det ved vi ikke, med en feedback ind til det emotionelle område. Det er det, som nogen kalder empati. Vi spejler stemmebrug. Bare forestil jer at synge i kor. Hvordan søren kan det lade sig gøre? Det kan det ved hjælp af spejlneuroner, ikke ved hjælp af instruktion. Vi spejler tonus, kropssprog, anspændthed, hele det affektive, som er, når man er i samspil med den anden. Det er spejling og en hel del mere. Så det, vi kigger på i Ask, det er, at når vi viser, når vi er de mere kompetente kommunikationspartnere, eller et andet barn, der også er en god kommunikationspartner, viser, barn eller voksen for den sags skyld, viser, hvordan Ask anvendes, hvordan man peger i en symbolbog, i hvilken rækkefølge, hvordan man anvender tegn til tale, hvordan man peger på elektronisk udstyr. Alt det giver den anden et motorisk afsæt for at kunne det samme. Og da der også er spejlneuroner i sprogområdene, så den kobling af de to områder giver en stærk mulighed for at afkode det her, du gør her. Det er en kommunikationsform, det er et sprog. Så, lige en detalje mere. Man kan også konstatere, at når man lærer ved at spejle, så går det udenom frontallapperne som udgangspunkt. Det bliver altså, i hvert fald af nogle af områderne i frontallapperne, de bliver ikke bremset af koncentration, fokus, kognitive udfordringer. Det er altså den letteste måde overhovedet at lære på, det er, at en anden viser, hvordan man gør. Faktisk så plejer jeg at sige, hold op med at instruere. For eksempel når du står med en kommunikationsbog, lad være med at instruere og sige, og her skal du gøre sådan her, og sådan her, og sådan her, og sådan her. Hold din mund og gør det. Eller understøt det, du gør med det talesprog, som du mener, der er relevant også at anvende. Men overvej, at der er ingen grund til at instruere. Nu skal du se, nu bladrer vi over på side 12. Lad være med det. Bare sig side 12 og skift over til side 12. Eller hvordan det nu er, man arbejder med i kommunikations devices, som I har gang i. Så er det højhastighed. Det går 10 gange hurtigere at lære noget nyt ved spejling end ved instruktion. I kan selv afprøve det. Jeg plejer at lave sådan en Lego-klodsøvelse, hvor jeg beder de to samtalepartnere om at instruere hinanden i at bygge en figur i Lego-klodser, og så en øvelse, hvor den ene bygger, men siger ingenting, og den anden bygger præcis det samme, nærmest synkront eller lige efter. Så det er en måde at gøre det på også. Vi ved så også, at mennesker med kognitive vanskeligheder, koncentrationsvanskeligheder, med forskellige udfordringer, de er tilbøjelige til at anvende spejling og afkodning af den andens kropssprog, frem for afkodning af sproget. Lidt for sjov, siger vi lidt sådan i Danmark. Du skal gøre, som jeg gør, og ikke som jeg siger. Fordi at det, vi kommer til at sige, og instruktionerne, de kan være komplekse og svære at afkode, men se nu, hvad det er, jeg gør. Hvad er det så, vi spejler? Vi spejler relevante, vi spejler meningsfulde emner. Vi skal altså kigge på, hvad er det for den lærende, der er relevant og meningsfuld. Det er der, hvor læring er stærkest.
det er der, hvor spejlneuronerne er mest aktive. Vi spejler for eksempel ikke det, der mislykkes. Og vi spejler jo ikke alt. Vi spejler det, der er det, vi synes, der er interessant. For eksempel, så er det interessant i nogen, der er i samme alder og størrelse. Det er ofte det mest meningsfulde. Det kan også være samme kognitiv alder, hvis det er det, der er mest interessant. Altså det, der er relevant for mig, og for jeg kan se, at andre synes er relevant, og som er inden for en mulig rækkevidde. Så det, der er meningsfuldt for mig, altså mine særinteresser, vil jeg gerne spejle, og jeg vil gerne spejle det, som jeg bliver nysgerrig på, som en anden viser, som jeg tænker, ej, det vil jeg også gerne kunne, det vil jeg også gerne prøve. Så kigger vi også på den nærmeste udviklingszone, fordi man spejler det, som man anser for muligt, eller i hvert fald næsten muligt at gøre. Så jeg vil som min person, når jeg kigger på en håndboldspiller i en kamp, så vil jeg aldrig nogensinde komme frem til at forsøge at spejle for eksempel målmandens redningsforsøg. Det er alt for langt væk fra mine fysiske muligheder. Men hvis jeg ser lad os nu bare sige, en, der danser mavedans med små lækre bevægelser, så tænker jeg, det kunne jeg måske godt spejle. Og så den der nysgerrighed og meningsfuldhed, det er også den, der ligger inden for begrebet motivation. Og hvis motivationen er rigtig stærk, så ved vi også her fra spejlingslæringen, at så bliver transfer muligt. Det vil altså sige, at det jeg lærer i den ene situation, det vil jeg også være i stand til at overføre til andre kontekster. Så når vi snakker spejling og spejlneuroner, så snakker vi også hele det relevante og det meningsfulde, det motivationelle. Det er det, vi kan se. Det er også opdaget, at man kan argumentere for skudt læring ved spejling. Og det vil sige, at det visuelle input, det som man skal spejle, at det behøver ikke at blive aktiveret. Det vil sige, at den lærende aktiverer ikke nødvendigvis den samme aktivitet, som du viser i momentet, men gør det måske senere. Senere, det kan være en time senere, et par minutter senere, dagen efter, og måske netop i situationer, hvor der er fred og ro, og hvor den lærende selv kan afprøve, var det det her, hun viste. Igen, det kræver, at det er meningsfuldt og betydningsfuldt for den anden. Situationen kunne for eksempel være, at jeg viser en sætning eller et udsagn i kommunikationsbogen, på aktivitetstavlen, og det så, når jeg så observerer barnet et par timer senere, så er barnet vendt tilbage måske til kommunikationstavlen og afprøver det samme igen. Det er noget af det, vi ser, og det kan man så også forklare den her måde. Så kan vi kigge lidt på sprogmiljøet i den her forståelse. Og selvfølgelig har jeg allerede været inde over det et par gange, for jeg synes ikke helt, man kan dele sprogmiljø og modeling op. Fordi når vi kigger på et sprogmiljø, så skal det jo være indrettet til, at det kan lade sig gøre at være en god sprogmodel. Det skal kunne lade sig gøre i alle mulige situationer, at vise, hvad det er, man kan sige her, hvordan man kan sige det, hvem man kan sige det til. Så det skal jo foregå i alle de relevante situationer. Når nu det, man spejler, er det meningsfulde i den rigtige kontekst, så er alle de kontekster, vi findes i, de skal jo være rettet til, at man kan komme til at vise. En af de neurologiske modeller, vi har, det er, at der er nu vist, hvordan et sprogligt netværk for eksempel, nu har jeg en appelsin fremme her, et sprogligt netværk, hvordan appelsinen, den lejrer sig, og hvor mange neurale netværk, der er med inde i at lære, hvad appelsinen er, hvad den hedder,
hvad den kan bruges til, alt det, der skal til for, at man har en fornemmelse af og en meningsfuldhed af sådan et begreb som appelsin. I det her tilfælde, der vil være nogle duftområder i hjernen, der er i gang. Der vil være noget smag, især hvis vi smager på den. Der er selvfølgelig nogle sproglige områder i gang. Der er nogle motoriske områder i gang. Det kunne for eksempel være, hvad vejer den her appelsin, og kan jeg kaste med den, og når den skal skrælles, så har jeg fingermotorikken med. Når jeg bider i den, så har jeg kæbemotorikken med. Der er hukommelsesområdet for ord. Er der ord, der ligner? Er der begreber, der ligner det, jeg har gang i her? Der er den sansemæssige oplevelse i øvrigt. Det kunne også være overfladen på appelsinen. Der er synsområderne selvfølgelig for at få øje på, hvad det er, jeg snakker om. Og den her appelsin, den har alt det med sig. Hvis den også ligger i grønthandlerens disk, så får jeg oven i købet også sammenhængen med. Så får jeg sted, måske tid, måske du og jeg, relationen, der snakker om appelsinen, om hvad den skal bruges til. Så grundfæstner lige præcis sådan et begreb sig i meget høj grad. Det vil sige, i min verden betyder det, at vi skal have alle de parametre med, når der skal læres ord. Det vil sige, at det også skal være muligt at udtrykke sig med det alternative sprog på legepladsen. Nede ved mosen, hvor der sidder en frø, som er klistret, og som kvikker, og som hopper væk, og som føles kold på hånden, og som lugter af mose. Så alle de steder skal der være relevant symbolsprogs mulighed, hvis det er symbolsprog, man bruger, eller tegn til tale, eller andre alternative former. Så kommunikationsmiljøer på den her måde, neurologisk argument, er en forudsætning for, at vi kan lære meningsfuld ask. Så det er altså væsentligt at have, nu har vi legepladstavlerne, som jo er i Holland og i Danmark er ved at komme op forskellige steder. Men det er jo det, bliver afgørende, og det bliver også interessant for børn og unge og samtalepartnerne, fordi de er de rigtige steder. Det ville jo ikke være særlig interessant at være på legepladsen og snakke om hjemkundskab. Det er lige præcis her, hvor det er interessant at snakke om leg og gynge, og det kilder i maven, og sammen, og uhadada, og hvad man ellers har brug af begreber og ord på legepladsen. Så konteksten er relevant. Ask-modellerne, børn som voksne, kan umiddelbart anvende ask-sproget, så det er lige til at spejle. Følelserne, som sikrer, at aktiviteten er meningsfuld, måske genkendelig. Relevant anvendelse af symbolerne på det rigtige tidspunkt. Og selvfølgelig igen relationerne, der ligger under. Godt. Så det har jeg måske gjort min pointe klar. Altså et stærkt sprogmiljø er, når der kan modelleres, når det er kontekstforandret, relevant og meningsfuldt, følelser, sanser og relationer med sig. Ja, men det var det, som jeg havde at sige. Tak for den gang.